Godmorgen. Klokken er... Ja, den er 5:30. Den er snart lidt i 6. Og herinde på værelset, der... Ja. Godmorgen, Mathias. Godmorgen. Der prøver vi at vågne. Mark, han er optaget toilettet derude, og det er 7. dagen, og det vil sige, det er næst sidste dag, før vi når Paris. Er I klar, dreng? Vi vil godt lige komme Det bliver en fantastisk dag. Vi skal cykle en lille bitte smule bakker, ikke meget, bare lige et par tusind højdemeter, og det bliver solskin, og det bliver dejligt, og der bliver ingen vind eller medvind, og det er nærmest ned ad bakke halvvejen. Der bliver ingen medvind. Ja, ingen medvind. Manden sagde ingen medvind. Ingen medvind, og ned ad bakke halvdelen af vejen. Og jeg mener det samme som Jan Grobak. Altså bare meget mere. Godmorgen, Ulrik. Nå, konfirmander, hvad så? Ja, er vi klar? Ja, der er vores fotograf. Her er et billede af en fotograf, som tager et billede. Og kaptajnen, han ser også ud, som om han har det godt. Han har det rigtig godt. Det er jo kaptajnens favoritterræn. Og solen skinner, og vi skal igennem Champagne-distriktet. Det bliver en stor fornøjelse. Det er jo stor dag. Stor dag i dag. Så som I kan se, så er alle rynkerne, de er snart ved at være klar til, at vi triller derud af. Og vi har Karl med igen i dag. Det er jo dejligt. Godmorgen, rynker! Og så er der, ja, nu er der morgenssammen, så holder vi kæft altså. Det er de alvorlige dage. Der venter en smuk dag. Jan Sargent har sørget for blå himmel. Ingen vind. Det kan kun blive godt. Er der nogen, der ikke har afleveret deres hotelkort? Ja, Sergeant. Nå, så nåede vi frem til dagens første lille pause. Og Michael, hvordan er det gået? Det er gået rigtig godt. Og hvis vi lige kigger her, så kan vi jo se, hvad er det for en fin jersey, det han er på? Fedterøvstrøjen på Team Rynkeby i Nordsjælland. Det er simpelthen fedterøvstrøjen. Lige præcis. Og hvad skal man gøre for at få den der fedterøvstrøje her? Man skal bare hygge lidt om serviceolje i løbet af dagen. Hygge lidt om den. Hvad har du gjort helt specielt, tror du? Jamen, jeg har det jo sådan, at når jeg er rynke på Rynkeby, så kan man også godt hjælpe serviceoljen en gang med dem. Så jeg hjælper glædeligt. Ja, og det kunne vi andre lære en hel masse af. Ja, det kunne vi. Fordi at næste depot, så bliver Michael, han bliver simpelthen tonset frem af nogle af de andre. Så han kommer før os andre, så han får lov at sidde i guldstolen og blive fodret af servicehold og sådan noget. Så den er værd at gå efter. Yes. Og prøv lige at se det her landskab her, hvor fantastisk det er. Ja, det er så folk, der skal af med morgenurinen her. Men 30 km efter. Fantastisk dag. Godt nok så starter vi i 7 graders varme, men nu er klokken sådan hen af 8:30, og det begynder snart at komme op i nærheden af 12-13 grader. Vi er jo i juli måned, så det er jo rigtig længe. Det er på vej. Vi er nu nået frem til det første depot på dagens tur, og humøret er rigtig højt. Vi kører igennem nogle fantastiske områder. Og ja, Michael, han er jo dagens fedterøv, men vi har en eks-fedterøv her, som også har... Jamen altså, har du ikke også din lille badge på i dag? Den ligger hen på den, tror jeg. Jeg har min badge, ja. Her har vi så... hvordan er det at være så stor en fedterøv? Det er skønt. Det her, og tak for rosen. Tak for rosen. Ja. Det ligger jo i vores gener. Ja, det ligger. Prøv lige at se her. Ja. Sådan der, ikke? Ja. Og ja, det har kostet dem dyrt, og de har kun fået den en dag. Det er fint. Det er rigeligt fint. Det er det hele er værd, fordi de er så gode. Og det er sådan en som Peter, det hele det er gjort for. Peter, han er fantastisk. Og jeg synes det samme som Thomas. Bare meget mere. Ja, meget mere. Meget mere. Men det er dejligt. Ja. Har I ellers andet at sige til dagens blog? Ikke andet end tid. Altså super servicehold. Vi har det bedste servicehold. Det er der ingen tvivl om. Det er nogensinde servicehold. Verdens bedste servicehold. Og jeg vil godt sige det samme. Jeg synes også, vi er verdens bedste Mathias, du er også med på servicehold. Hvad synes du om de to herrer der? Uanset hvad han siger, så er jeg helt enig med Mathias. Ja. Og jeg er meget mere enig end de er, for jeg synes faktisk, de gør det rigtig godt for at være. De burde faktisk have haft en hel uge. Og jeg er gammel. Du for? Jeg finder ikke for nogen, men jeg er gammel service, og jeg ved bare, hvordan det er. Det var faktisk sådan, at for... Jeg er faktisk enig med Manja. Ja, bare meget mere. Og Niklas har fuldstændig ret. Ja. Faktisk for et lille øjeblik siden heroppe, der så vi et andet servicehold.
Og vi var egentlig ret sikre på, at det var muligvis Øresunds, fordi der var kun 3 ryttere. Det er det eneste hold, hvor der er flere servicefolk, end der er ryttere. Så, nå, men over and out fra det første depot, ja, så holder vi pause igen her. Og som I kan se her, så er Mathias i gang med at få en af trækdrengens cykel til at køre igen her. Det bliver simpelthen trådt så hårdt op foran, så vi træder gearne i stykker. Eller hvad siger? Er det ikke? Halløjsa. Ja. Det må man sige ja til. Det spiller bare, som det skal. Mobile Baby-ting, han viser ham. Ja. Den var derinde, jeg er sikker på. Vi takker endnu en gang serviceholdet for fantastisk service, så man kan komme til at køre videre igen her, ikke? Og ellers så ligger de spredt ud over det hele efter 81 kilometer i dag. Og som I kan se, så er solen kommet frem, og det begynder så småt at blive lidt varmere. Så selv Søren er ved godt humør. Det bliver en god Han ser stærk ud. Det er en stor aften i dag. Det er en Lige om stor lidt, så aften, kører vi ind i champagne, og det glæder jeg mig til. Vi kører simpelthen ind i en champagne. Det siger de i hvert fald alle sammen. Så det ser vi meget frem til. Ja, som I kan se, så er vi jo så lige samlet her. Vejen var spærret, den vej vi skulle på via vores GPS. Så, men intet kan holde en rynke tilbage. Som I kan se her, så hvor der er vilje, så er der vej. Vi kommer frem. Altid kommer vi frem. Ja, velkommen til Champagne. Og her har vi en af spritpigerne, det er Solvej. Ja. Men Solvej, hun er også rigtig god til at massere os, ikke Solvej? Hvad er det, du gør med alle de her ryg? Jamen, jeg behandler på forskellige vis. Dels med noget neuromuskulær manipulation, noget massage, hvor jeg smutter nogle muskler. Og det bruger jeg rigtig meget tid på. Men det løsner meget hurtigt, og rytterne kommer restituere hurtigt. Ja, så, og det er rigtigt. Det kan jeg skrive under på, fordi Solvej har sørget for, at jeg kom videre. Hvis man faktisk ser inde på Rynkebys officielle hjemmeside, så kan man faktisk se, at Solvej hun er ved at rive hovedet af mig på et tidspunkt i noget massering og sådan noget. Og det hjalp sgu. Det gjorde det. Tak for det. Så er vi stadigvæk i champagneområdet, og det er jo her, hvor vi spiser. Og manden, som egentlig sørger for, at det hele det bare spiller her, når vi skal spise. Og bare det, vi kan komme sådan et fantastisk sted, det er jo Biver. Og Biver, hvad er specielt ved det her sted? Hvordan har du fundet det? Jamen, det var en tidligere rytter, som på sin restaurant solgte den her fremragende champagne. Og så spurgte jeg ham, om vi ikke lige skulle lægge vejen forbi. Og det synes jeg var en god idé. Og så det har vi så gjort 3 år i træk nu. Og nu er det nærmest også der ejer stedet. Jamen, det har vi det ganske godt med. Så efter sigende, så skal du have ret meget champagne i aften. Jeg er sikker på, at der kommer en lille reportage derfra også. Det gør der. Jeg har købt for 52.000 kroner champagne. 52.000 kroner champagne. Der er noget med, at det skulle være en ny rekord igen i år. Det er det. Det er derfor, vi står herinde, og de andre hold, de står derude. Og Claus, hvad synes du? Du synes det samme som jer to. Altså bare meget mere, ikke? Og meget mere. Ja. Hvad så, Therese? Ikke så meget. Hvad synes du om dagen? Det kører skide godt. Er det gået godt? Hvordan kører det? Kører det rigtig, rigtig pænt. Okay. Og jeg er meget imponeret over, at alle er kommet op til Valais. Det synes jeg er rigtig, rigtig flot. Det er faktisk rigtig flot. Det var så smuk en tur op igennem byen, og prøv en gang at se ud over de her marker her. Over det her fantastiske lille champagne-slot. Hvor vi nu alle sammen skal have taget billede her på trappen. Og Therese, hvordan er det at være servicechef sammen med Biver? Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Jeg synes, vi er gode sammen. Jeg synes, det har kørt rigtig godt i år. Vi har fundet The Magic Formula. The Magic Formula. Selvfølgelig. Og det har vi jo andre jo kæmpe glæde af, fordi der bliver bare disket op til os, uanset hvor vi kommer hen. Der står navn på dine solbriller. Du gør der så. Var det fedt? Godt gået. Ja, så nåede vi ud på omkring 135 km, og har faktisk ikke ret langt det igen. Og en af de helt stærke ryttere i dag, det er vores læge. Det er fedt. Og en af årsagerne til, at han er så sindssygt stærk en rytter, det er alle de polyfenoler, han får. Han har faktisk belært hele holdet om, at vi skal have minimum 3 genstande om dagen. Ikke alt det druk i weekenden og sådan noget, det skal holdes jævnt over alle hverdagene, og vi skal have nok med polyfenoler. Men hvordan er det ellers gået, Finn? Det har været helt fantastisk i år. Rytterne har været gode.
der har ikke været nogen, der er væltet. Jeg har ikke haft noget at lave på det område. Jeg er faktisk blevet pillelæge på den her tur, så det eneste, jeg laver, det er at dele piller ud. Og så instruerer I, hvor meget man, eller hvor lidt man egentlig skal drikke. Forstå på den måde, man har jo en nedergrænse for alkoholindtagelse. Ja, og vi har ikke fundet den øvre endnu. Den har vi eksperimenteret. Altså, der er nogle stykker, Johnny og nogle af de der, de gør et herligt forsøg, men de har ikke fundet den endnu. Nej, vi har ikke ramt. Den er ikke ramt endnu. Den er ikke ramt endnu. Men vi arbejder på det. En af årsagerne til, at Finn han er meget tilfreds, det er, at faktisk noget af det eneste lægelige instrument, han er med, det er en hjertestarter. Den har han ikke haft brug for, så derfor har det været en succes. Det er gået over alt forventning. Ingen kirurgiske instrumenter har været i brug. Nej, det er sådan der er skal et plaster, der blev uddelt. Et plaster, ja. Og det var, ja. Ja, det var et bistik. Det var simpelthen. Nej, ikke et bistik, et eller andet sekstik, må det være. Ja, altså, hvis vi kan holde det til det. Ja. Og så var der noget med nogle sengelommer på et tidspunkt også, eller hvad var det? Det må jeg ikke høre om. Nej, det var flåter. Flåter, ja. Springflåter. Ja, springflåter for satan. De sprang rundt som satan. De sprang rundt som satan, ja. Så, jamen, det har været meget betryggende at have dig med, Finn. Det er simpelthen hyggeligt. Ja. Og nu er det jo, som sagt, det er 7. dagen, det er lige før nu. Og i morgen, så skulle vi gerne være i mål. Og det skulle være med helst en lige så arbejdsløs læge, som vi har haft det frem til i dag. Det bliver det. Så tak for det, Finn. Ja, vi skal lige prøve at fange Troels her. Troels, han... fordi vi bliver kørt ned herude, Troels. Vi bliver nødt til at trække ind til siden. Du har jo medaljen. Vi kan se den her. Hvad får man sådan en for? Det får man simpelthen for at køre hurtigst muligt op ad hui. Og så kan I jo køre hurtigere end de andre. Så Troels, han, når han har skåret smadden, så fyrer han den af, og så er der ingen andre, der kan følge med. Sådan er han bare. Men Troels har et andet betroet erhverv. Og hvad er det, Troels? Jamen, jeg er også urobetjent. Hvordan jeg sørger for lov og orden i feltet og uddele bøder, hvis der man dummer sig. Og laver fjollede ting. For eksempel glemmer sine ting, eller parkerer cykler op af mekanikerbilen, eller... Jamen altså, der er mange ting, som man kan lave. Og tabe dunke. Jeg er blevet fattig i at tabe dunke, så... Ikke mindst. Også hvis man punkterer for meget og ikke har dækindlæg i, så kan man få sig et fint slips. Det kan være, I kan finde Damhøj. Ja, det er faktisk Henrik Damhøj. Jeg ved godt være, at vi skal have et billede af hans fine slips på et tidspunkt af dækindlæg. Så går det, når det... Der har været oplæst mange paragrafer. Om ikke andet, så har vi lært stort set hele straffeloven og kende ud for paragrafer og sådan noget hver aften, og Troels og Janne, de har fortalt om, hvad man må og hvad man ikke må og sådan noget. I den grad. I allerhøjeste grad. Så det er meget betryggende at have dig med, Troels, fordi så ved vi, at der er lov og orden, og der er ingen... der i hvert fald går ustraffet her. Nej, det er da helt sikkert. Der bliver uddelt nogen, og hvis der ikke er nogen at uddele, så finder vi bare på nogen. Så finder vi sgu på dem, ja. Sådan er det. Ligesom det danske retsvæsen. Ja, så er vi nået frem til dagens sidste depot, og vi er ved faktisk helt fremme ved 165 km. Det skulle godt nok have været 160, men hvad fanden, 5 fra eller til, det gør ikke så meget. Jo, det gør det faktisk, når man er ude på den her afstand, så kan det godt være lidt hårdt lige at skal lægge 5 km til, og specielt fordi, at det er jo nu helt fantastisk vejr. Prøv lige at se nogle omgivelser, som der er her i Champagne-området. Og når man så kigger rundt her, så har vi jo Flemming. Og Flemming han er simpelthen uundværlig, når nu vi ligger og trækker op foran der, og skal finde vej, og skal have hele flokken med over i et lyskryds og andre ting og sådan noget. Flemming, hvad er egentlig din forudsætning for at være med her? Og jeg har kørt en del cykelløb, og Ironman og maratoner har jeg kørt til. Jeg har haft dommer og pressefotografer bagpå, så jeg har prøvet det en del gange i mange år nu. Det er altså en dybt professionel motorcyklist, Marshall, som vi har med her i år, så det er altså ikke nogen tilfældighed, at han er så god til at stoppe trafikken. Hvor har det været sværest at stoppe trafikken? Holland? Ja. Holland, de kører som død af helvede. Ja. Men, og det er jo sådan nogle gange, når du kører ud og stopper det der, så sidder vi andre der med hjertet helt op i halsen og tænker, gad om de nu stopper, eller om de mejer ham ned. De har gjort det indtil videre, så lad os håbe, de gør det resten af vejen. Ja. Og så enhver cykelrytter vil måske stille det spørgsmål. Hvor mange cykelrytter har du kørt ned gennem tiden? Og ikke nogen endnu. Så, men det skal nok komme. Det skal nok komme. Vi har jo 95 km ind til Paris endnu. Nemlig. Så der er chance for det. håber vi sandelig ikke sker.
Det er simpelthen fuldstændig uundværligt, det du gør for os, Flemming. Så det er simpelthen så trygt, når vi kører med dig og med Therese og Biver i bilen. Så det er bare fedt. Yes. Tusind tak skal du have. Jamen selv tak. Og som I kan høre, så er det Allan, der står og lige opsummerer en gang på dagen. Jeg står lige og opsummerer for mig selv om, hvornår vi må være klar til at få kørt de sidste 19,8 km hjem til hotellet. Jeg tror, det er om cirka 10 minutter, så er vi klar til at køre. Ja, det tror jeg sådan set også. Det er blevet varmt på kontoret. Endelig langt om længe. Det er det. Vi startede i 7 grader, og nu er det vel tæt på 27. Ja, vi har kørt i meget forskellige forhold, så det må man sige. Folk skal bare huske at drikke. En dag tilbage, Allan. Hvordan har turen været? Det har været fantastisk. Det er så stærkt et team. Jeg måler vores succes i, om vi får alle med, og om vi har nogle uheld. Og indtil videre, vi har alle med, og vi har ingen uheld. Så det er jeg tilfreds med. Fart er ikke så vigtigt. Vi er nået frem til hotellerne hver aften, og det skal også nok nå på rigtig morgen. Og så kan jeg så fortælle jer, at Allan har gjort et meget stort dyd ud af ikke at fortælle, hvad for net alle de hold, han har været leder for, som har været det bedste og sådan noget. Men det vil han afsløre for jer nu her i bloggen, i dagens blog. Så kom så med den, Allan. Hvad er det simpelthen det absolut bedste hold, du nogensinde har været leder for? Jeg tror, alle holdene har været det bedste på sin egen måde. Ja, det var jo et klart svar. Hele France. Ja, så kom vi i mål. 185 km, og som I kan se, så er solen rykkerne er glade, fordi det er den sidste lange bjergetappe. Og står her sammen med Henrik, som også er trækkerdreng. I kan nok se sådan nogle små vimser, som også er nogle rigtige trækkerdrenge. Så Henrik, hvordan har det været i år? Det har været helt perfekt. Vejret har været godt, kun en lille smule regn. Bakkerne, de ligner sig selv. Og så har selskabet været perfekt. Så det var rigtig godt. Jeg bliver simpelthen nødt til at høre det en gang, fordi du har en helt fantastisk flot beklædningsgenstand her. Så hvad? Det er, jeg har fået et slips. Det er simpelthen slips. Det er lavet sådan noget, man bruger til at putte ind i dækkene. Jeg ved ikke rigtig, hvad man bruger det til. Jeg putter det aldrig i mine dæk. Men det er faktisk noget, man bruger for, der hedder dækkelæg, så man ikke punkterer så meget. Og hvor mange gange var det, du punkterede i går? Ja, der var 3 gange, tror jeg. Så det var ikke så godt. Men jeg er sikker på, at der nogen havde piftet min cykel i pausen. Det er faktisk så også nu skal jeg køre med det resten af tiden. Nej, det ser jo godt ud. Det er jo flot, jo. Det er jo flot beklædningsgenstand. Og der var en vinterknude til at starte med. Vinterknude. Og nu er det så dobbelt halvstik med overliggende knaster. Ja, for jeg skal ind i kæden, så det gik ikke så godt. Ja, det er godt. Det har bare været en helt fantastisk tur indtil videre, og vi har kun 95 km tilbage i morgen. Det bliver konge. En lille hurtig tur, så er vi hjemme. Smut, så er vi hjemme. Så vi glæder os. Karinas veninder hernede, som er ret god til det. Så skulle vi ikke lige se hende, inden vi får de andre på banen. Vi ikke byde Charlotte vel. Holy Moses. The mountain. Okay, og sæt det lige der. Det var et splitsekund. Det er bare til mig selv, ikke til fruen. Det er bare til mig selv. Du har det døde, jo med i morgen.
Har vi en ekstra cykel? Vi har masser. Maria, det vil vi se bagefter. Jeg lige rundt med en hånd. Uden hænder. I dette tilfælde, ja. 150 vejse, Frank. Imponeret. Der er ikke nogen, der vil være i tvivl om, hvordan det skal gøres. Er vi enige om det? Okay, Biver, værsgo. Og nu, mine damer og herrer, Maria. får vi 2 af vores egne stjerner på pinden. Værsgo, piger. Der bliver ikke noget show, hvis der ikke er penge med. Vi skal have rigtig show. Det er vi også We like it. Kan du lige score pengene, så tager jeg træningen. Ja, så nåede vi til Paris. Og her er hele holdet. Hvordan er det at komme til Paris? Det er fantastisk. Fuldstændig fantastisk. Ja. Det er ikke bare helt fantastisk. Det er dejligt. Alle folk skal have deres selfie. Tina, hvordan er det at komme til Paris? Det er fantastisk. Ja, så gjorde vi det sgu. 1350 km. Fest. Og det her, det er John, det er min makker. Min makker John, par nummer 7, kom til Paris. Hallo! Det er bare nu. Selvfølgelig. En lille smuttur, og så var vi i Paris. Kom ind! Amen. Er du på Champs-Élysées? Ja.